Hej, her er det Asger Stenholt og Uddansk Ordbog, og dagens ord er vilje. Vilje, hvis man bytter rundt på stavelserne og lige putter et G ind, så betyder det jeg vil. Så hvad er det, jeg vil? Hver gang man vil noget, så er der noget, man er nødt til at vælge fra. Når du vælger noget til, er du nødt til at vælge noget andet fra. Så derfor vilje og vælge, de ligger meget tæt op ad hinanden. Måske er det i virkeligheden det samme ord. For når du siger ja til en ting og åbner en dør, så vil der ofte være en anden, der lukker sig. Og omvendt, hvis du lukker en dør, så vil der være en anden dør, der åbner sig. Og vi har en tendens til at lade en del døre stå på klem. Og så vil der også være ting, der ikke åbner sig, når de døre står på klem. Så vilje, vælge, jeg vil. Det er ikke altid et spørgsmål om, hvad vi har lyst til, eller hvad vi bør, eller burde, eller hvad vi kan. Men hvad vi vil. Hvad vil vi vælge? Hvad er din vilje? Lad mig høre, hvad du synes. Send mig en mail på asger@uddanskordbog.dk. Tak fordi du kiggede med.